Jeg hedder Kent Nygaard og repræsenterer Giant i Danmark. Jeg er utrolig stolt af at kunne byde velkommen til vores første partnerstore i København, lige ved Vesterport Station. For Giant er service en mærkesag, og det vil I opleve, når I kommer ind her i butikken, hvor Jesper og Kim vil hjælpe jer til at finde den rigtige cykel. I er altid velkommen i butikken, men I kan også følge os på Facebook, Instagram og på vores hjemmeside.